Det er gået i dag 238 km. Min har kørt 233, men du har nok også kørt lidt forkert. Jeg har kørt nogle ekstra omveje. Ja. Der er hjulspænd. Ja, der er hjulspænd. Med forhjul. Ja, ja. HP, du kører med højlys igen. Yes, det er skønt. Den er tændt. Ja. Og foran. Sæt den fast her. Jeg har ødelagt et blinklys. Det er godt, det Prøv at se, kan. slidt trætanker. Ja, det er det færreste, der har en burn-out på deres nummerplade. Sådan, så hold den lige 10 km mere. Så gutter, så er det dag 2 her. Så Har vi Mr. Tavs, Herr Asp 400 og km. den kære HP Sovsen. Vi skal jo huske, vi skal køre 400, vi skal hente de Vi er klar. fra i går. 400 siger jeg ikke. Ja, det er godt. Det er modtaget. Ja. Og jeg har på video.